Får du fuld udnyttelse af din Cisco-investering? Hej, jeg hedder John, og jeg er Customer Experience Manager. Og spørgsmålet til dig er, får du fuld udnyttelse af din Cisco-investering? Wingmans svar er, for at få fuld værdi af din investering, fokuserer vi på 3 nøgleområder. Adoption. Et godt implementeringsforløb handler først om at sikre, at brugerne tager løsningen til sig og bruger den som tiltænkt. Herefter tilfører vi løsningen yderligere værdi ved at aktivere funktioner og features. Optimering betyder ikke bare, at systemerne bruges, men de bruges effektivt. Vi optimerer processer, automatiserer hvor muligt og udnytter funktionalitet, der skaber reel forretningsværdi. Sikring af værdi. Det sker, når vi måler effekten, justerer løbende og sikrer, at løsningen understøtter de strategiske mål. Det er her, at der er optimal balance mellem teknologien, processer og brugerne. Med Wingmans CX Adoption hjælper vi jer til at få maksimal værdi af jeres investering. Jeg glæder mig til at snakke videre med jer.